Hej derude, og velkommen til Citykirkens online gudstjeneste. Vi er rigtig glade for, at I har lyst til at være med. Også selvom du sidder derhjemme i dine natbukser endnu, så vil vi opfordre dig til bare at være med så godt du kan. Måske skriv en lille kommentar ned i chatten, så vi også kan mærke, at I er derude. Ja, og lav en kop kaffe, hvis du ikke har gjort det endnu. Det er altid godt. Vi starter et nyt emne i dag. Vi skal tale om, hvad det betyder at følge Jesus. Det skal beskæftige os de næste uger. Vi har også tænkt os at lave nogle online andagter eller inspirationsord til emnet, så det kommer til at fylde lidt i de næste uger. Følg Jesus. Ja, Så skal vi også have nadver sammen i dag, hver for sig. Så hvis ikke du har fundet det klar allerede, så smut ud i køkkenet, find noget saftevand eller noget rødvin og noget brød af en art. Det kan være franskbrød eller rugbrød eller knækbrød eller hvad du nu lige har. Og så senere i gudstjenesten, så skal vi tage nadver sammen. Der er også mulighed for forbøn under hele gudstjenesten og også efter gudstjenesten. Der er en lille knap på din skærm, som du kan trykke på, hvis du har lyst til at bede sammen med nogen. Ja, og det vil vi også gøre nu. Vi vil gerne bede for den her gudstjeneste, at vi alle sammen kommer til at opleve Guds nærvær, der hvor vi nu er, hver især. Jesus, tak for en ny dag. Tak, at du er med os, og tak, at du ved godt, hvordan vi har det i dag, og tak, at du vil møde os i dag, lige præcis der, hvor vi er. Tak, Jesus, at du har forberedt noget for os, og vi vil gerne åbne os for det, hvad du har til os. Vi vil gerne lytte, vi vil gerne lytte til hinanden, vi vil gerne modtage fra dig. Så tak, Jesus, at du kommer til at møde os der, hvor vi er i dag. Amen. Vi skal synge nogle lovsange, og vi giver det videre til lovsangerne. Værsgo. That you shed your blood, so I'm gonna live like my shame is gone. Won't be shackled to the way I was. No, I'm gonna live like my chains are gone, gone. Now my sin is dead and gone, and I sing hallelujah.
Stort tak til lovsangerne. Jeg synes, det er skønt, at vi kan bruge tid til på at synge og tilbe Gud, selvom vi ikke er samlet i kirken, men i hjemmene. Men Anne Mette, i dag er der en speciel dag.
Ja, i dag er en særlig dag, som vi gerne lige vil sætte lidt fokus på og fejre nogle helt bestemte mennesker. Ja, og det sker faktisk globalt. Hele verden har jeg fundet ud af. Ja. Ja. I dag der er det nemlig mors dag. Muttertag. Mors dag. Ja, mamma. Ja. Har du gjort noget? Har du? Ja, selvfølgelig har det. Okay, det er super godt. Jeg har også gjort noget. Okay. Ja. Altså, min mor, hun er over 80, så jeg synes, hun skal æres selvfølgelig. Ja, det er min ikke, men hun bliver æret alligevel. Ja, super. Vi har faktisk spurgt nogle mennesker, hvad deres mor betyder for dem, og hvad de synes om deres mor. Så prøv lige her at se med. Jeg elsker min mor for at være et kæmpe forbillede og en kæmpe støtte gennem hele livet. Det, som jeg godt kan lide ved min mor, det er, at hun altid har en positiv indstilling til alle ting. Ligegyldigt hvad man kommer med, så siger hun, det var da en spændende idé, lad os prøve det. Eller, det har jeg ikke hørt om før, det skal nok gå godt. Så min mor og Pippi Langstrømpe, de er to sider af samme sag. Ja, jeg er ikke så god til at klatre i træer. Det er rigtigt, og du har heller ikke en plettet hest, men du har en Villa Villa Kula. Ja. Jeg kan godt lide alt, men jeg elsker især hendes gode mad. Vi vil gerne lige give et skud ud til vores mor. Jeg synes, vores mor, hun er virkelig opmærksom og kærlig. Jeg kan godt lide min mor, fordi hun elsker mig, og fordi jeg elsker hende. Og fordi hun er en trosfører. Hun viser mig, hvilken tro jeg skal have. Og jeg kan godt lide min mor, fordi at hun altid er der for os. Og selvom vi måske ikke lige er de bedste børn i hele verden, så kommer hun altid ind og siger, for jeg så også siger undskyld. Jeg elsker min mor, fordi jeg kan snakke med hende om alt, men jeg skal bare ikke snakke med hende om morgenen, fordi der er morgenknæven. Mm. Det var dig, der startede. Nå, det var godt. Ja. Vi synes, vores mor er super god, fordi hun er barmhjertig, og hun har hjerte for folk. Hun ser det bedste i mennesker, og hun ser ikke bare folk, som de ser ud, hun ser, som de er. Så hun også en kæmper. Hun kæmper for tingene, selvom de er svære, så ser hun positivt på tingene. Hej, jeg var født på Seychellerne, men desværre, min mor, hun er død for 3 år siden, men jeg savner hende rigtig meget, og jeg håber, hun har det godt, together with God. Så brug den her dag og den her anledning til også at give et skud ud til din mor, og få fortalt hende, hvad du værdsætter ved hende, og hvor taknemmelig du er for den rolle, som hun spiller i dit liv. Ja, og lad os måske også huske dem, der har mistet deres mor, ikke, for nylig, som synes, det er ikke så god en dag, fordi de mindes deres mor, som ikke er længere her på jorden. Ikke? Det kan også være, at der er nogen, som har et ønske om at blive mor, men har svært ved det. Ja. Der kan være mange forskellige grunde til, at det her også er en lidt svær dag, men lad os huske dem i dag også, og opmuntre dem og have dem med i vores bøn og tanker også. Ja, rigtig god idé. Nu skal vi lytte til Johnny Hansen. Værsgo, Johnny. God formiddag. Det er godt at se jer. Johannes, han skriver i det nye testamente sådan her til hans ven Gaio i Johannes' tredje brev. Mine kære, frem for alt ønsker jeg, at du må have det godt og være rask, ligesom din sjæl har det godt. Og det ønsker jeg da også for jer, at I må have det godt og være raske, ligesom jeres sjæl måske har det godt. Jeg ved jo ikke, hvordan jeres sjæl har det. Men det er sådan en underlig tid, vi lever i lige nu. Og måske er det en anledning til at finde tilbage til noget af det grundlæggende. Måske er det en anledning til at finde ind i noget af det, der er de enkle og det rene og back to basics. Måske er det en anledning til at finde tilbage til den der relation til Jesus. Det er jo det, der er kernen i kristendommen. Det er derfor, vi hedder kristne. Det er fordi, vi er Kristus efterfølgere. Så det har noget med Jesus at gøre, det der. Og det der direkte forhold til Jesus, det er jo det, der kan overleve hvad som helst. Det er jo det, der har overlevet i 2.000 år. Det er det, der gør, at kristendommen overlevede forfølgelserne i Romerriget under kommunismen. Kristendommen har overlevet i koncentrationslejrene og bag jerntæppet og hos Kinas forfulgte kristne. Den der relation til Jesus er der ingen, der kan tage fra os. Den der relation til Jesus er det, som er kernen i kristendommen. Og uanset omstændighederne, så er der et eller andet der kan holde og holder. Men hvordan har den der relation det så lige i sådan en tid som den her?
Jeg er så glad for, at vores sidste tema, inden vi lukkede ned, var det her med at være konger og præster. Noget om vores identitet i Jesus, og noget om vores egen personlige relation til ham. Fordi det er i virkeligheden det, der også kan bære igennem sådan en tid, hvor vi ikke kan mødes som fællesskab, men hvor vi bare hver især er alene, eller måske i vores familie, og skal på en eller anden måde stadigvæk have et åndeligt liv også. Lige nu er det ret svært at gøre noget for andre, og det er måske også svært i virkeligheden at dele de gode nyheder, medmindre du er god til at gøre sådan noget på sociale medier. Men dit forhold til Jesus, det er der alle tiders mulighed for at pleje lige nu. Der er alle tiders mulighed for, at du i virkeligheden kan gøre noget ved den der relation til Jesus. Men det kan godt nogle gange være sådan lidt uhåndgribeligt, sådan lidt fluffy, hvordan alverden er det lige at gøre det. Vi har sådan lige for lidt siden sunget, jeg overgiver mig til dig. Ja, hvordan gør jeg lige det? Jeg holder intet tilbage, du holder intet tilbage. Og det kunne vi tænke os at sige lidt om i den kommende tid. Så vi har valgt, at vores tema i den kommende tid kommer til at hedde Følg Jesus. Noget med at være en efterfølger af ham, fordi det er det, vi gerne vil sætte fokus på. Det er det, de første kristne blev også kaldt vejen. Fordi Jesus sagde om sig selv, at han var vejen, og det var ham, de fulgte efter. Det der med at følge noget, det er vi sådan set ret vant til i den tid, vi lever i lige nu. Altså, vi følger på Facebook og Twitter og sociale medier, så følger vi andre personer. Vi følger virksomheder, vi følger brands, foreninger, alt muligt følger vi. Og hvad betyder det så, at vi følger dem? Jamen, det betyder jo, at vi modtager alle de inputs, der kommer fra dem. Vi ser, hvad de gør, hvad der optager dem, hvad de kan lide, hvad de deler. Og så liker vi det, eller deler det, eller kommenterer det, sådan så at andre også kan se, at det kan vi lide det her. Og så andre måske også kan komme til at følge dem. Måske passer det meget godt på vores forhold til Jesus. Måske handler det i virkeligheden om, at vi følger, hvad er det, han godt kan lide. Hvad er det, han poster og har postet? Hvad er det, der optager ham? Og at vi så liker og deler og kommenterer og får spredt de der gode nyheder om ham. Johannes Døberen, som levede samtidig med Jesus, han møder på et tidspunkt Jesus sammen med en hel masse andre mennesker. Og så peger han på Jesus, og så siger han, se Guds lam. Og da Jesus bliver døbt, så åbner sig selv ved himlen, så og faderen selv fra himlen siger, det der det er min søn, den elskede, hør ham. Og i virkeligheden så er det vores opgave, det er vores opgave som leder i kirken, er at pege hen på Jesus. Og det er vores opgave som helt almindelige kristne, uanset hvor vi er. Det er ikke vores opgave at løse problemerne. Det er ikke vores opgave at være svaret for mennesker. Vores opgave er egentlig bare at sige, følg ham der. Han har svaret. Han har løsningerne ind i det, du har brug for. Og på sin vis er det jo en kæmpe lettelse, at det ikke er os, der skal løse alle problemerne, men at vi bare skal være vejskilte og så pege hen på, at der er en, vi kan følge, som har nogle løsninger. Så lad os lige se lidt på, hvordan de der første kristne, de faktisk fulgte Jesus. Noget af det allerførste, der sker i evangelierne, det er, at Jesus han kommer hen til nogle unge mænd, og så siger han, kom og følg mig. Kom og følg mig. Og så smider de alt, hvad de har i hænderne, og forlader Jesus. Og det har faktisk altid undret mig, hvad sker der lige der? Hvordan kan de gøre det? Var det så overbevisende myndighed, han kom med den sætning, kom og følg mig? Eller hvad er det lige, der foregår der? Men det er fordi, Jesus og de første kristne levede i sådan en discipleskabskultur, som vi slet ikke er vant til, og måske heller ikke helt kan sætte os ind i. En hver jødisk dreng kom i synagogeskole allerede fra han var 5 år, og begyndte at lære de første 5 bøger i Bibelen udenad. Og når han var 10 år, så skulle han gerne kunne det, og så begyndte han at lære sådan den mundtlige overlevering, og begyndte at skulle stille spørgsmål og svare på dem, og have den her dialog om det, der nu stod i den der. Det er også det, vi oplever, da Jesus han kommer som 12-årig ind i templet og sidder og diskuterer med de skriftkloge der. Det var en helt normal del af alle jødiske børns hverdag. Når de så blev de der 13 år, så begyndte de sideløbende med, at de stadig studerede skrifterne, så begyndte de at lære et håndværk også. Men deres ypperste mål var, hvis de kunne blive en disciple af en rabbi. Altså hvis de kunne få lov til at fortsætte den her dialog, få lov til at blive ved med at beskæftige sig med Guds ord, så var det det, der var målet. Men de lærte et håndværk ved siden af, fordi det var jo slet ikke alle, der kom til det. Så i virkeligheden så var der hos enhver jødisk ung mand en længsel efter, at der var en mester, som ville sige, kom og følg mig. Faktisk gjorde man det, at man gik hen til mesteren og sagde, må jeg ikke følge dig? Vi kan se en rig ung mand, der kommer til Jesus, og mange andre, der kommer til Jesus, og siger, må vi ikke godt følge dig? Og med de fleste rabbier, så kunne du ikke det. Det var nogle nøje udvalgte, dem som var virkelig gode til det her med at udlægge og forstå, og så nogle helt særlige fik lov til at følge.
Så når Jesus han kommer her til nogle unge mænd, som jo arbejdede som fiskere og toldere og alle mulige andre ting, og dermed helt tydeligt ikke var blevet kaldet til at være disciple, og siger, kom og følg mig, så var det deres livsdrøm. Så var det det, alle drømte om, og derfor smider de alt, hvad de har i hænderne. Og vi hører heller ikke noget om, at Peters far bagefter siger, at det var også træls, at han forlod familiebusiness. Tværtimod så har det været the talk of town i deres by, at der var en, som havde kaldt på Peter. Og på en eller anden måde, så er det meget interessant det her. Jesus, han bliver kaldt rabbi adskillige gange i det nye testamente. Og faktisk så står der noget interessant om ham. Der står, at han underviste som en, der havde myndighed. Fordi de fleste rabbiner, det eneste de gjorde, det var sådan set at gentage det, de havde lært af deres rabbi. Man måtte ikke sådan finde på noget nyt og komme med nye kommentarer og udlægninger. Man gentog det, som man havde lært. Men sådan en gang cirka hver tredje generation, så kom der en rabbi med myndighed. Det betød en rabbi, som havde fået så meget autoritet, at han selv kunne udlægge skriften og selv kunne sige, hvad der var rigtigt og forkert. Så når de kigger på Jesus eller taler til Jesus og siger, han taler som en, der har myndighed, så siger de, han har altså det her ekstra specielle, hvor der er en myndighed over det. Den der undervisning, en rabbiner kom med, det kaldte man deres åg. Så når Jesus siger, mit åg er gavnligt, og min byrde er let, så siger han, det jeg underviser, det er noget, der er let at have med at gøre. Det er ikke en masse krav, det er ikke en masse ting, der bliver lagt på dine skuldre. Det er noget, der er let at have med at gøre. Så det, man var kaldet til, det var jo sådan set at være hos den her rabbi, altså være sammen med mesteren hele tiden. Man levede sammen. Og så iagttog man det liv, der var, og så stillede man spørgsmål til det. Hvorfor gjorde du sådan der? Hvorfor gjorde du ikke sådan der? Og så stillede mesteren nogle spørgsmål. Hvorfor gjorde I det der? Eller hvorfor gjorde I ikke det der? Og målet var til sidst, at man skulle selv blive mester. At man selv skulle kunne overtage. Og faktisk var kriteriet, når en rabbiner udvalgte en elev, var, at vedkommende havde potentiale til at blive bedre end rabbineren selv. Så det er det, der sker med Jesus og de her disciple, han kalder nogle helt unge mænd. Der sker det der, at han identificerer dem og siger, jeg tror på dig. Der er noget i dig, som kan blive til noget. Og jeg vil, at du skal komme og følge mig, komme og lære mig, komme og være sammen med mig. Og så ser vi jo, det sker hele vejen igennem evangelierne, at de diskuterer forskellige ting, at der bliver stillet spørgsmål og svar, at de prøver at gøre nogle af tingene selv, og nogle gange lykkes det, og andre gange lykkes det ikke. Og så slutter det også af med, at Jesus siger, okay, nu er I udlært. Nu kommer I til at gøre større gerninger end mig, så se jer komme ud og gå i gang. Og hele den der proces stoppede jo ikke med de der første kristne. Det er den proces, vi stadigvæk befinder os i. Hver eneste af os er kaldet til at være sådan en disciple. Sådan en disciple, der kommer og er sammen med ham, og så underlægger os hans undervisning. Og det er hans autoritet, vi kommer ud med. Det er ikke vores egen, men det er hans autoritet. Så vi er kaldet til at være hans disciple. Ikke disciplenes disciple, og ikke præstens disciple, og ikke hinandens disciple, men Jesu disciple. Men vi er heller ikke kaldet til bare at være Jesus og mig. Vi er kaldet ind i et lærende fællesskab. Som de første disciple der var sammen og diskuterede tingene sammen og lærte sammen, det er også det vil sige at være kirke i virkeligheden. Så hvordan er det lige, at vi i vores tid følger Jesus? Når man nu ikke bare lige kan trykke på en knap på Facebook eller Twitter, og så følger man ham. Jamen lad mig prøve at give fire aspekter af det. Det første, tænker jeg, at det har noget med det indre at gøre. Det er din indre relation til Jesus. Hvordan er det lige, du plejer den, lytter til ham, taler med ham? Bøn er i virkeligheden jo bare kommunikation. Bland ham ind i dit liv. Jeg prøver at vende mig til om morgenen og sige, godmorgen Jesus. Bare lige for at få fokus på, at det er ikke bare lige alt det, jeg skal gøre i dag. Men der er faktisk en relation her, som jeg gerne vil pleje også. Og jeg vil gerne blande ham ind i det, der foregår i løbet af dagen. Så mit indre er i hvert fald en af aspekterne i at følge Jesus. Andre er også et af aspekterne af at følge Jesus. Fordi vi lærer hinanden. Og vi finder ud af mere om Jesus ved at høre andres historier. Vi kalder det vidnesbyrd, ikke? Vi vidner om noget, der er sket, noget Gud har gjort i vores liv. Og så lærer vi af hinanden. Og vi lærer af vores venner og bekendte. Vi lærer af kirkehistorien. Vi lærer af de historier, vi har i Bibelen. Hvordan agerer Jesus? Hvordan agerer Gud i historien og i andre menneskers liv? Og det kan jeg lære en hel masse af også. Så indre, andre, undre er et andet nøgleord. Nogle gange så holder vi op, når vi bliver lidt større end bare de små børn, med at undre os over tingene. Men i virkeligheden så er det der lærende fællesskab noget af det, som er allervigtigst tydeligvis i det nye testamente. At der bliver stillet spørgsmål, spørgsmål, spørgsmål. Så det er okay at undre sig over ting. Det er okay at sige, at jeg ikke forstår det hele. Det er okay at være nysgerrig og lærende og have tvivl og alle mulige andre ting.
og det skal vi blive bedre til. Ikke bare købe de der overfladiske svar, som vi nogle gange hører eller lever videre med, eller noget, vi har lært i søndagsskolen, men i virkeligheden stiller nogle probende spørgsmål og sige, jamen hvad så med? Og så lære af hinanden, lære af Guds ord, lære af Jesus selv. Og så er der selvfølgelig ændre delen. Det at være disciple betyder, at vi bliver ligesom mesteren. Vores endemål er at blive som Jesus. Så der er lang vej endnu for de fleste af os, men det betyder, at vi er nødt til at være villige til at ændre os. Vi er nødt til at være villige til at sige, at det der, jeg oplever, er det karaktertræk i mig, som måske ikke lige er helt Jesus. Hvad kan jeg gøre for at forændre det? Eller den der relation, hvor jeg godt ved, at der skal jeg gøre noget ved, der er noget, der ikke er i orden. Hvordan får jeg ændret det? Hvordan får jeg gjort noget ved det? Så følg Jesus, hvordan? Jamen, det har noget med dit indre at gøre, din indre relation. Det har noget med andre at gøre, din relation til andre, og det lærer lærende fællesskab. Det har noget med at undre sig og være nysgerrig at gøre, og det har noget med at være villig til at ændre sig. Til dig, der endnu ikke har en relation til Jesus, så vil jeg bare sige, at han kalder faktisk også på dig. Han ser dig, og han tror på dig, og han vil gerne udfordre dig. Der er noget potentiale, han ser i dig. Og hvis du ser derude lige nu og kigger på og ikke har en relation til Jesus, så vil jeg bare, at du skal høre de der ord, at han siger, kom og følg mig. Og jeg kan godt anbefale ham. Han er det mest fantastiske menneske at følge. Der har aldrig været nogen i verdenshistorien som ham, og du vil ikke fortryde det, hvis du gør det. Hvis du allerede følger ham, så kan jeg måske bare opfordre til, I ved godt, på Facebook der er der sådan en, hvor du kan sige, tryk se først, hvor du får de nyheder som topnyheder. Og det kunne måske være en opfordring til alle os, der allerede har en relation til Jesus. Hvordan er det lige at få ham i top? Hvordan er det, at det han tænker om tingene bliver det vigtigste? Og ikke det nyhederne siger, eller det mine forældre siger, eller det mine venner siger. Se om du kan udvikle dit indre fællesskab med ham. Der er forskellige gudsprog. Nogle de møder Gud igennem naturen. Nogle de møder Gud igennem symboler. Nogle møder Gud igennem traditionen, nogle igennem deres intellekt, nogle igennem det at gøre godt for nogle andre, nogle igennem at være aktivistiske, nogle igennem fordybelser, nogle igennem følelser. Der er mange forskellige sprog at tale med Gud på. Så se, hvad det er, du kan gøre for at udvikle dit sprog med Gud, og for at udvikle den der relation. Følg ham sammen med andre. Hvis ikke du er i en citygruppe allerede, jamen så skriv til net@ckirken.dk og spørg, om du ikke kan komme i en. Eller samle en 3-4 venner eller bekendte og lave en huddle og aftale, at de mødes enten live eller online en gang om ugen og snakker om et eller andet, der har med det åndelige at gøre. Diskuter søndagens prædiken eller vores andagter, der kommer hver dag, eller en bog, eller en bog i Bibelen, eller bare hvad jeres åndelige liv går ud på lige nu. Du har brug for at følges sammen med nogen om det her, fordi det er et discipleskabskultur, vi gerne vil have, hvor vi fælles følger den her mester. Og så husk at stille spørgsmål og undre dig. Husk at være nysgerrig. Og de der ting, du godt ved, der skal ændres, lav en prioritering og sige, det du godt ved, du burde gøre, se at få det gjort. Vær proaktiv. Alt sammen er det en del af det at følge Jesus, og det er det værd, for der er simpelthen ikke nogen i den her verden, der kan måle sig med ham. Lad os bede sammen. Far i himlen, jeg beder dig først og fremmest for dem, som sidder og kigger på lige nu, som ikke har en relation til dig. Tak her, at du kalder dem også og siger, kom og følg mig. Og her jeg beder om, at du vil være ude hos hver eneste lige nu og banke på. Og tak her for de hjerter, som åbner op for dig. Tak, at du vil sige, lad mig komme tæt på. Og tak, at der kan begynde at blive en relation og en vandring fra nu af. Og her for os, som allerede har en relation til dig her, så hjælp os at få dig sat først. Hjælp os at få dine opslag, dine posts, som en del af vores hverdag. Tak her, at vi kan kultivere og dyrke vores egen relation til dig. Men tak her, at vi også har et fællesskab, hvor vi sammen kan undre os og ændre os, så vi bliver mere lige dig. Og her jeg beder dig for enhver, som sidder ensom og ikke tænker, at de har nogen, de kan gøre det her med. Her lad nogle navne lige springe i tankerne lige nu her, som kan kontaktes, så vi sammen kan få lov til at følge dig, Jesus. Amen. Tusind tak for nu. Vi skal gå videre med den her gudstjeneste, og så glæder vi os til også at mødes næste søndag. Tak til Johnny. Tak for en god opstart til det nye emne, om det nye emne, følge Jesus. Det vil vi gøre, og det kommer til at beskæftige os noget mere de næste uger. Nu skal vi fejre nadver sammen i emne, og Annemette,
Hvad betyder nadver egentlig for dig, sådan personligt? Jeg synes, at nadver er en rigtig god måde at huske på, hvad Jesus han gjorde for os, da han døde på korset. Jeg synes, der kan være mange ting ved tro og ved åndelighed, som kan være lidt uhåndgribelige og måske svære at forholde sig til, men det, at Jesus blev kød og blod, og det, at vi kan fejre det med det her fysiske symbol på hans død, det synes jeg gør det nemmere at forholde sig til og er en god måde at have noget konkret og huske ham på. Mm. En meget, meget vigtig aspekt af nadverfejringen, synes jeg. Jeg vil gerne læse en tekst fra Lukas kapitel 22, hvor Jesus er jo på vej til korsfæstelsen, og så har han et møde med sine disciple aftenen inden. Og det læser vi i kapitel 22, vers 15, hvor Jesus siger sådan her: "Af hele mit hjerte har jeg længtes efter at spise dette påskemåltid sammen med jer, før jeg skal lide. For jeg siger jer, det er det sidste påskemåltid, jeg tager del i, indtil den bliver den fuldkomne påske i Guds rige." Så tog han et bæger med vin, takkede Gud og sagde: "Tag denne vin og del den imellem jer. For jeg siger jer, jeg ikke skal drikke vin igen, før Guds rige er kommet." Senere tog Jesus et brød, takkede Gud, brækkede det over, gav det videre til disciplene og sagde: "Dette brød er mit legeme, som ofres for jer. Spis det til minde om mig." Efter måltidet tog han vinbæret og sagde: "Dette bæger, vin, er mit blod, som udgydes for jer. Det besegler den nye pagt." Jesus har indgået en pagt med os, og han sagde her: "Jeg længes efter at være sammen med jer, og jeg længes efter at holde det måltid med jer." Jeg tror, det har ikke forandret sig. Det gælder os i dag. Jesus længes efter, at vi har fællesskab med ham og fejrer hans død og mindes hans lidelser og fejrer hans opstandelse. Han har besejret døden, synden og alt, hvad der var i mål os af det onde. Så jeg vil gerne bede en bøn nu, og så kan vi fejre nadveren i hjemmene. Jesus, jeg vil takke dig for dit offer, at det er din kærlighed, der har drevet dig til korset. Det var ikke magtanvendelse for andre, men du gav dig selv hen for at give dit liv, så at vi kan få et nyt liv. Tak, Jesus, for denne kærlighedsbevis til os, og tak, at vi i dag kan fejre det med et fysisk symbol, hvor vi spiser brødet og drikker vinen og markerer, hvad du er for os og hvem du er for os. Så tak, Jesus, at du velsigner os der, hvor vi fejrer nadver nu i hjemmene, at du besigner os med dit nærvær og en bevidsthed om dit nærvær. Det beder vi om i Jesu navn. Amen. Vi har gjort klar her, og I har sandsynligvis gjort klar i hjemmene, så værsgo, tag brødet og drik vinen, mens vi lytter til den her fantastiske sang, Salige Vished. Værsgo til lovsangerne.
Så er vi ved at have nået afslutning på vores gudstjeneste i dag. Ja. Det var dejligt, at I ville være med. Mm. Vi vil gerne lige give jer muligheden for også at kunne være med til at støtte Citykirken og støtte det arbejde, som udgår fra Citykirken. Og det kan I gøre via MobilePay, og nummeret det er 36 36 0. Ja, og hvis du har lyst til at hænge lidt ud sammen med nogle andre, som har været med til gudstjenesten, så finder du en link. Et link i chatten, hvor du kan komme ind på en Zoom-side, og der vil du møde andre, som også har klikket sig ind. Rigtig hjertelig velkommen til det. Husk at tage kaffe med. Ja, præcis. Og ja, vi ønsker jer en rigtig god søndag, en rigtig god uge, og husk nu. Morsdag. Morsdag, ja. Præcis. Hej hej. Hej hej.